Mit navn er Niklas. Jeg vil i dag præsentere for jer denne elegante Miele CM 7500. Som I kan se, har den et rigtig flot og stilrent design. Du får en flytbar vandtank. Den har en kaffekværn op øverst, hvor du selv kan bestemme, hvor fint malet dine bønner de skal være. Du får en aktiv kopvarmer. Herover har vi mælkesugeren, og så får du en mælkekande til, hvor du kan opbevare din mælk og stille den direkte i køleskabet. Du får et justerbart kaffeudløb, som justeres selv efter kaffekoppens højde. Du får et rigtig fint og elegant touchpanel, som er nemt at finde ud af. Som I kan se, får I et rigtig nemt og elegant, stilrent betjeningspanel, hvor vi kan vælge, hvad for en drik vi gerne vil have. Og så kan du selv vælge din helt egen profil, hvilket vil sige, at du selv kan gå ind og lave din helt egen kaffe. Vedligeholdelse, det er hvornår den skal rengøres. Indstillinger, det er med sprog og tid og timer. Hvis vi går ind i drikke, så er den helt automatisk lavet sådan, at den selv har bestemt, hvor kraftig den skal være, og hvor meget vand der skal bruges. Hvis det er, at det ikke passer til dig, så går du ind i profiler og opretter din helt egen drik derfra. Jeg vil nu vise jer, hvordan man laver en rigtig god kop kaffe. Først så tjekker vi, at der er vand i vores vandbeholder. Det er der. Og derefter tjekker vi, om der er bønner i. Det er der. Vi placerer koppen under vores automatiske kaffeudløb. Vi vælger drikke. Jamen jeg vil gerne have en helt almindelig kaffe. Jamen så vælger jeg sådan en. Som I kunne se, så justerede kaffeudløbet automatisk efter højden på mit glas. Du kunne følge med i, hvor lang den var med brygningen. Og så er vi ellers bare klar til at nyde en rigtig god kop kaffe. Så fik jeg lavet min friskbrygget kaffe. Men hvis jeg nu gerne vil have noget med noget mælk i, jamen så vil jeg vise jer nu, hvordan det er, at du laver en macchiato. Vi sætter vores glas under vores kaffeudløb og er nu klar til at lave en macchiato. Et enkelt klik på macchiato-funktionen, og maskinen går bare i gang. Med et enkelt klik fik vi vores macchiato, og som I kan se, får du et fantastisk resultat. Du får et elegant design, og du får en maskine, der virkelig er nem at betjene, men som virkelig leverer varen. Jeg vil nyde min kaffe. Tak fordi I så med.